Frans Nikolaj her, han er blevet øh, 18 år. Æ, Joachim og Alexandras øh, prægtige søn. Mm. Og så har han simpelthen fået en bil. Men så øh, er der blevet gravet lidt i, hvad det er for en bil. Jeg sidder også med BT foran mig. Og de har fundet ud af, at det er en Renault Twingo, han har fået. Ja, og der må du lige hjælpe mig. Det er sådan en lille bitte bil. En mikrobil? Ja, Lille bitte bil altså lille bitte bil til, altså du kan få den fra 80.000 kroner. Altså, jeg tænker bare, at det er en prins værdigt ind at køre rundt i en Renault Twingo. Prøv at forestille dig, når han øh, kommer ned til... Han går på Herlufsholm, kostskole. Ja. Når han kommer derned ned ja, det... i en Renault Twingo. Du kan da ikke være prins i Danmark, og så drøne rundt i en Renault Twingo. Det synes jeg er decideret Ydmygne. Hvad tror du udlandet siger til, at vores prins drøner rundt i en Renault Twingo? Det, det, Jamen, det man skal det minimum have en Tesla eller. Det kan da godt være, vi skal rydde. Romeo. Hvad siger det gule palæ? Altså der mangler et kritisk interview her. Det tror jeg. Der mangler, der en, mangler indsamling, en indsamling. Der mangler en indsamling.